sig selv, men de så ren i gruppe. De er fast inventar i alle ungdomsklub. Og med i størrende krig og en skærende vin. Hun har en fæs, og hun har læst det i et pigmagasin. Hun er en syg gummikast, og hun har sagen om at taske. Hun kan suge ren for øl og te at ligne sulteflask. Hun er selv meget mere end 17-18 år. Hun er græn fuld af spæk, og hun har pille sit hår. Hun er en bobtøs. Det er nemlig rigtig nærmere. Typisk bobtøs. Så den ligger irriterende lille ligger. Bobtøs. Nå. Men lad mig se, det hele skete jo så sent som i går. Da jeg stod og hængte ud ned på hovedbanegården. Og da klokken den var, gør hverken til eller fra. Men jeg stod der med min banger på den løse satellitbar. Der var en bumser, en suspekt person. En flaske dame, der supplerede sin folkepension. En gruppe mænd i læderveste hørte heavy rock. Jeg fokuserede på en flere mere støjende nok. Vi var ganske unge piger og gavlier og træst i en haleret prins Leid med dybe gråd i væst. Der var steder, hvor de sad og vin og flis og flid og flader. Alt det kom til mine tanker fra min pist og øg fra fad, så jeg får pakket med tobak. Og jeg rejste mig op og tømte det, der var tilbage i min plastikkop. Jeg fandt mig en smøg og ledte efter en og gik på rolige skridt. Af modelig støjende musik. Jeg var genkendt, vi snakkede om min sidste koncert. Det sagde, giv mig en, hvis det altså ikke er for svært. Hun så på mig som det, så stod en gang, ser på en dreng og sagde Du er simpelthen bare så streg. Bære mig, lad dig være med at du kan ikke klare din mascara. Du skal ud af mit liv, for du er en bobtøs. Sådan en lækker modbydelig. Bobtøs. Alt for dejlig. Bobtøs. Nå, men jeg var nået ned til toget med humøret i bund. Jeg spekulerede om jeg havde været lidt for ung. Og hvad det ikke har troet, og hvad der sker i mit hoved. Fordi piger i sig selv, dem har jeg intet imod. Men alt den overgivede poppethed og alt det der, det blev for meget. Jeg kunne bare ikke klare det mere. Men hvad gjort var gjort, og sket var sket. Men jeg ryger kupéen, der fik den ikke for lidt. Jeg var en nyfler poptøser, der sad og kværnede løs om ting og sager. Affære, der var lige så seriøs. Og vins med belyst på uforny og tidlig sport. Vi var tæt på at stå en ny skufferekord. Og lige sagde, så jeg stod af på Østerport station. Og min sætten, jeg fandt en mønttelefon. Jeg tog røret op til øret, så en mønt og en drej. Jeg ringede til min mand, vi kan Janne og skreg. Jeg kan tænke, jeg skal fandme af med nogle personer. Hele armen på min mikrofon. Og så ned i øvekælderen. Har du tid, og hvis du vil at komme ned og ryge fed og spille vildt på pladespil. Skulle det være? Nej, desværre, der er ikke bid. Jeg sagde, nå Else Armer, jeg har ikke tid. Jeg har et møde med den sløde her i aften. Ingen fandt fra Alexander for kysse som spørg, så du kan nok forstå. Jeg bliver nødt til at gå på musikker, jeg er sikker på, at vi nok skal få. Og hvis jeg gider i de næste par dage, men jeg skrider, jeg skal videre tage for kaffe og kage. Jeg sagde, for helvede, ja, er du dum som snart? Nu er jeg på druk, så kan du have en cigaret. Vælg bobtøs. De irriterende modbydelige, de der bobtøs. Sådan en bobtøs.